Rul op og... Hej, velkommen til derude, venner. I dag der skal vi simpelthen lave noget mega nice. Vi har sat os i køkkenet i dag. Det bliver crazy, crazy, crazy. Ja, så mange af jer nok ved derude, så er jeg flyttet i kollektiv. Sammen med tre andre. Christian, Alva og Nils. Hvorfor står jeg i et køkken? Det er fordi, i et kollektiv, der laver man mad til hinanden. Og i dag der er der simpelthen mig, der skulle lave mad. I har nok allerede gættet titlen, hvad det er, vi skal lave. Big Mac! Jeg er den dårligste i verden til at lave mad. Mega dårlig. Og jeg ved, at der er én ting, jeg elsker på denne jord. Jeg tror, jeg træder og træder, eller jeg gjorde. Big Macs forbliver og bliver en sej ting at spise. Derfor må vi hellere spise det, i stedet for grise. Hold kæft, for jeg elsker Big Macs. Det er det bedste i hele verden. I skal hjælpe mig nu med at lave det. Eller ej, det er en opskrift, der skal hjælpe mig med at lave det. I kan også lave det selv derude. Fordi har I ikke prøvet at stå på en McDonald's, og jeres far siger til jer. Ja, Albert, det er en Big Mac, det har vi sgu ikke råd til. Nej, så frygt dig, fordi nu viser jeg simpelthen vejen til at lave Big Macs. Wow. For at lave Big Macs skal du have burger butter, salat, agurkesalat, paprika smoke, hvidløgspulver, sous senap, løg, ost, den ægte mayonnaise og dansk oksekød. Alt det her koster 200 kroner, og jeg skal lave en Big Mac for 200 kroner. Ja. Vi skal starte med at lave noget dressing. Vi skal lave selve Big Mac-sovsen. Jeg elsker jo Big Mac-sovsen. Grande margherita. 120 gram mayonnaise. Hvordan kan man så vide, at det er 120 gram? Man må bare gætte sig frem. Kæft, hvor er det hårdt. En på sinkadusen. Yes! Jeg tror, vi har nok mayonnaise nu. Færdig, bum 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 du. Så skal vi have snittet sådan nogle der syltet agurker ned i. Jeg ved ikke, om I nogensinde har set Big Mac dressing. I kan ligesom se dressingen, at der er de her små syltet agurke. Åh, det er for satan. Og jeg elsker syltet agurker. Eller man kan også drikke det, ikke? Er I klar? For satan, det er godt, hva'? Okay, det er måske lige for meget. Der skal syltet agurke i. Tager vi en snitte, kalder vi den. Der kan jeg se her, der skal I bare som I vil. Der, der, der. Bitte små skiver. De skal ikke være for store, jo. Nej, hva? Jeg kan godt se, at jeg kommer til at lave mine en lille bitte smule for store, men det gør ikke noget, fordi jo større stykker, jo mere agurk får man. Så der, så rører vi godt rundt. Ned og smask. Skal lige have alt det andet i også. Lille teskefuld peber i. Hvidløgspulver, der skal i. Der, der. Fy for helvede, hvor det stinker. Paprika smoked. Kun lige en teskefuld. Og så mangler vi simpelthen det vigtigste. Sød senap. Jeg ved, der er rigtig mange af jer nede i kommentaren, der sikkert vil sige nu. Spis den! Spis den! Nej, jeg gør det ikke. Mens vi lige lader det stå lidt, inden vi lige rører rundt, så tænker jeg, at vi lige kan fyre en dance. Drikker man lidt syltet agurk i vand? Så vi hører lidt god yndlingsmusik. Jeg har lavet det! Og så er det bare at røre rundt. Så er den færdig. Så vi får lavet dressingen. Det vigtigste overhovedet. Den er bare klar til at... Vi skal til kødet. Så skal vi til det gode kød. Og så er der nogen af jer, der spørger derude. Amber, kan du ikke lige vise os, hvordan man laver en vegetarisk Big Mac? Nej, for helvede, mand! Der findes kun en Big Mac, og den er med kød! Det er bare til jer, der spurgte derude. Husk, trylle hænderne, når I laver mad. Vi skal lige huske at vaske hænder. Det, der står i opskriften nu, det er, at man skal tage et lille stykke kød, og så skal du tynde det ud, så det bliver en helt tynd bøf. Har vi faktisk vores første bøf her. Bare klap den lige så forsigtigt. Så tager vi vores næste her. Få det bedste ud af kødet, ikke? Mas det, mas det, mas det. Bare giv den gas med at mase det der. Gælder lige om at samle den lidt igen, ikke? Sørg for at kødet lige er sammen der, ikke? Nøj. Så er der to bøffer. Så skal de bare på panden. Olie på. Lille bitte smule. Aldrig for meget. Lille. Skal den lige stå lidt? Så er det bare på med kødbollerne. Så er vi helt ringerne. Det er Frede. Hvad så, Daddy? Hvad så? Jeg står lige og laver Big Mac. Hvad sker der i morgen? Hvad sker der i morgen? Vi skal til Fakke. Hold nu kæft. Jeg siger, vi skal til Paris, sgu da. Vi skal i Disneyland, mand. Nej, for satan der, yes! Vi skal til Paris i morgen. Vi skal til Paris. Men nu laver vi lige Big Macs. Glæder til nogle vlogs derfra. Nu bliver de sgu da sorte for helvede af. Husk det nu. De må ikke brænde på. Lidt salt på. Og peber. Så er bøfferne faktisk ved at være færdige. Så det er vigtigt, at man slukker den og propper en skiv ost på. To bøffer. Så skal vi lave tre burgerboller, fordi der er jo altid tre burgerboller i en Big Mac. To burgerboller.
ikke skære sig i hånden. Bruger vi kun undersiden af den anden. Og det smider du simpelthen bare væk. Ja. Så de får nok. Vi skal virkelig passe på med at have hænderne på panden. Yes! Folk sagde, Abba, du kan ikke lave mad. Jo. Så er der så nogen, der siger, at Big Macs ikke er mad. Men det synes jeg. Det vi lige har glemt er, at vi skal huske at snitte nogle løg og syltede agurker. Så er det bare at tilberede og gøre den lækkert. Vi laver vores Big Mac her. Lækker dressing. Den gode. Det kan ikke blive bedre. Bøffen med ost. Nej. Så smører man simpelthen sådan en midterbolle. En lille bitte smule løg på. Bøffen. Smører vi igen. Og så syltede agurker og løg. Og tada! Så har vi simpelthen Big Mac. Da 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 da. Da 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 da. Kæft, prøv at høre. Jeg er så stolt af mig selv. Altså, hvem skulle have troet, at Daddy D, han kunne lave mad. Jeg vil dog sige 200 kroner for at lave sådan en her. Eller jeg skal selvfølgelig også lave til de andre. Nå, det glemte jeg lige. Men i hvert fald 200 kroner for sådan en her. Er det det værd? Det synes jeg. Prøv at, skal vi ikke droppe snakken og simpelthen smage på det? Vi tager en bid af Albert Dyrlunds hjemmelavet Big Mac. Kæft, mand. Hold da kæft. Hold da kæft, det kan jeg da godt finde ud af. Nej. Hvis jeg er nogle tyser derude, der har set den her video og tænker, hold da op, ham er bare god til at lave de Big Macs. Dem vil jeg da gerne hjem og smage. Så må jeg da lige skrive. Fordi jeg lover jer for, med de her Big Macs, der scorer man alle. Også gamle mænd, du scorer alle. Du skal nok ikke være 12 år og sige, nå, hvad så din gamle mand, vil du med hjem og spise? Det er lidt klart. Men i hvert fald, tusind mange gange tak for, at I har set med i dag. Jeg rejser til Paris i morgen, så der kommer en masse vlogs frem. Skal Disney World, gang i den. Jeg skal spise videre, og så skal jeg rydde op. Tak fordi du så med. Husk at smide et like. Og så husk nu, venner. Det er ikke nye Brohavs køkken, det her. Jeg skulle alligevel lave mad i dag, så jeg vil bare vise, hvordan Danny D, han laver mad. Men I må sgu godt like, hvis I vil have nogle mere madvideoer. Og tjek den anden video, hvor jeg flyttede, så vil jeg i hvert fald blive glad. Vi ses herfra. Ha' det godt. Hey! Okay, jeg har lige spist burgeren. Og jeg glemte, der skulle salat i. Så det vil jeg bare huske at sige til jer derude. Husk at proppe salat i. Den smager stadig godt. Vi ses. Hey!